Hallo og velkommen til en ny video med jeg vil vise hvordan man snyder i Gunkrafter. Altså hvordan man en glitchagtig noget. Hvordan man får penge hurtigt. Det er faktisk ret nemt. Vi skal bare have nogle dem der planter der. De giver 20 kroner, og det koster kun 4 kroner at få. Hvis man er heldig, så får man hver gang. Jeg var bare aldrig så heldig. Så jeg prøver. Jeg er ikke så god til det her nu. Jeg har lige startet i dag. Jeg har kun ikke grine, hvis jeg er dårlig. En play. Tager en gun frem. Så går du en change. Så tager du den der i midten til 4 kroner. Så skal du have den der plante der. Jeg prøver lige. Det tager lidt 100 år. Ja, sådan der. Så skal man gå ind i farm. Og så tager man sin plante. Ej, jeg havde lavet 3 for mig. Så skal man plante den. Så skal man ind i indstillinger. Så går man ind på generelt. Så ned på data og tid. Så trykker man den der, den skal fra. Så spoler man lige en dag frem. Går man ind på det igen. Ellers skal man spole 10 minutter frem. What the fuck? Jeg vil gøre det før, så skal jeg spole lidt længere til frem. Men det behøver jeg ikke. Jeg gør det bare lige. No. Nå. Spole lidt længere tid frem. Sådan der. Så spiller man event. Og ja, så kan man også have en claim. Hvorfor? Hvad sker der? Det virker aldrig. Nå, men det er slimmer. Det er sådan, man får penge. Ses i næste episode.